Mads, kan vi lige få en status request her? Status? Status? Ja, hvor... Koldt. Blæser har meget. Han blæser. Og det er voldsomt. Giver, kan du tage, hvor højt vi er oppe? Hvor højt er vi oppe lige nu? 550.000 meter. Okay, det er så 467, vi var oppe. Men okay. 467 meter. Koldt oppe i 467 meter. Det er der sgu. Okay, Gear er guide. Gear viser os et nyt sted. Are you all with me? Yes. As I told the others, at the house down there, Michael Jackson